gennemgå alle relevante sager, der er på restaurationsområdet, og så vil vi tage 100 af dem ud til noget ekstra nidkær kontrol med henblik på at finde ud af, om de reelt lever op til reglerne. Myndighederne skal have lettere ved at sige nej til en opholdstilladelse, hvis de tænker, at det her det hænger simpelthen ikke sammen. Den her restaurant, kan det for eksempel være, har slet ikke omsætning til at kunne betale 36.000 kroner om måneden til en ansat. Så det er også vigtigt, at vi får sat en prop i hullet, for at man kan få konen med til at arbejde gratis, og dermed reelt set jo egentlig have en løn, der kun svarer til det halve. Og jeg tror, det der vil være meget virksomt, at vi siger, at konen skal have sin egen opholdstilladelse, hvis det er den samme virksomhed, man skal arbejde i. Og så får Siri også mulighed for at føre kontrol på virksomhederne og pålægge virksomhederne at føre logbog. Og tilsammen håber jeg på, at det her kompleks, det kan betyde, at vi kan komme ud af de problemer, vi er i nu. Det er jo helt åbenlyst. Ja, ja. Ja, ja. Men det er ikke noget, jeg tillægger den meget store, tunge betydning. Altså, den store, tunge betydning, den ligger jeg på, at man knaller arbejdsgiverne bogstaveligt talt på, at de har misbrugt ordningen. Og det vil sige høje bødestraffer, og det vil sige mulighed for at fratage muligheden for at bruge ordningen. Jo, altså, det er jo godt. Det er jo bedre end ingenting, men det er lidt smuler fra bordet, fordi der er 582 kokke fra Kina i Danmark. Og nu tager man så de 100 ud og interviewer dem, men det er altså små halve skridt. Der er ingen grund til at tro andet end måske en eller to ud af de 582 kokke i virkeligheden er her på beløbsordningen. Så gå dog direkte til den. Send en taskforce, der består af skat, politi og arbejdstilsyn, ud på de her arbejdspladser, hvor de 582 arbejder. Og jeg er sikker på, at der vil højst være en eller to, der i virkeligheden falder under den her ordning.